Jeg vil gerne forklare Pelle Erobrerens scene, hvor Erik går amok. Okay, så det hele starter med, at de er ude at arbejde og skal samle hø. Hvor Erik han har været meget flabet over for gårdbestyren det seneste stykke tid. Så når alle skal holde pause, får Erik så at vide, at han så ikke må holde pause. Og det finder han sig så ikke i, så han vælger at gå efter gårdbestyren med en le og jagte ham, prøve på at stikke ham. Som man så kan se her der går han med sin le, og det er gårdbestyren. Heroppe, der prøver de andre på at stoppe ham og sådan lidt, ej nu går Erik amok, nu gider han ikke finde sig i mere. Så Erik prøver på at stikke ham og rammer ham først i armen, hvor han så efter rammer en pæl med en sten på, da han får den i hovedet og ender med at få en hjerneskade. Erik ender så med at ligge her, hvor gårdbestyren sådan står med sådan en smørsmil på her. Nu kan han lære det. Hvor Erik han er så ikke til stede, for han har fået sådan en kæmpe tungsten i hovedet. Og ja, ikke rejser sig igen. Så det ender med, at han får en hjerneskade og bliver ligesom et lille barn.